Jeg er lige kommet her på cykeltur, og det virker som en fucking underlig start, I know. Men jeg har det sådan, jeg ved ikke om det er mig, der kunne næsten, men jeg har det sådan, at på min cykeltur, hvor jeg cykler alene hjem, og der bare ikke er nogen lyde omkring mig og sådan noget, så begynder man sgu bare at tænke lidt over for meget, og vi snakker overtænkning en gang i 10. Det sidste jeg lavede på min kanal, som jeg meget hurtigt fik taget ned igen, som video var, at jeg holdt en pause på YouTube. Den beslutning fortrød jeg lige så snart, at jeg havde uploadet videoen, og jeg ved ikke. Lige pludselig så gik der bare et eller andet igennem mig, der sagde, at du skal ikke stoppe det her. Det bliver en lidt personlig video det her, fordi lige nu, der har jeg det egentlig ikke særlig godt. Jeg er ret meget sådan nede i kulkælderen, og det gør også, at man bare ikke har den store lyst til at lave videoer. Jeg skal løbe så brønde rave, fordi det har jeg gjort nok. Det er bare ikke fedt at have en følelse og have lyst til at tude 24-7, og der sker bare en hel del ting i mit liv lige nu, som gør, at jeg kan ikke have overskud til andet. Men sandheden er lige nu, at der har jeg det ikke særlig godt indeni, og jeg er sådan rigtig, rigtig ked af det hele tiden. Et, det er blevet vinter, hvilket gør, at man bliver vinterdeprimeret, det gør jeg i hvert fald rigtig meget. Men nu er det sådan, at jeg bor et sted, hvor jeg... Ja, der bor ikke nogen på min alder i mit by, kan man sige det sådan. Så der er langt ind til alt, hvad jeg sådan vil kalde vinder. Og det er pisse hårdt nogle gange, fordi så sidder man og føler sig pisse ensom, for at være helt ærlig. Men det er sådan, det er, at lige pt. Er jeg ikke verdens gladeste, og jeg synes, det gør så... Og det er så mega, mega træls, fordi jeg elsker at være glad, det gør jeg virkelig. Men gør ikke det. Og lige pludselig føler jeg ikke, at jeg har noget at tage i skole for. Jeg føler ikke, at jeg har noget at stå op for. Jeg har ikke nogen motivation til lige ved, kan man vel godt sige. Det er rigtig, rigtig skræmmende at sige og dybt. Men det er lidt som jeg har det lige nu. Det er noget, der tynger mig ufattelig, ufattelig meget. Fordi jeg har hele mit liv det strugglet med det her med at føle mig ensom og bare sådan... Aldrig nogensinde være 100% lykkelig og glad. Og det er det bunder i, at jeg har været rigtig meget i mit liv pissehamrende usikker på mig selv. Og når man så kommer ned i et sort hul, så begynder man at blive usikker på sig selv igen. Så man er den her følelse tilbage, hvor man mangler, man er i selvtillidsmangel, man er mega usikker på sig selv. Og det føles bare ikke fucking fedt. Det gør det bare ikke. Personligt har jeg også skiftet klasse. Vi har kommet til det punkt på gymnasieåret, hvor vi skulle tage i vores nye studieretningsklasser, og det er bare ikke lige sådan, som jeg havde forventet, det kan jeg ærligt godt sige, og det tynger mig ufattelig, ufattelig meget. Ikke fordi min klasse ikke er skide søde og alt muligt, men jeg føler mig så malplaceret. Der sker også nogle personlige ting i min familie og så videre, der gør, at ja, jeg er bare heller ikke 100% glad. Det føles sgu ikke fedt at ikke have overskud til noget som helst. Men det er sådan, det er lige pt. Lige pt. Går mit liv med at stå op og være trist, og gå i seng og være trist. Og så kører det jo ligesom bare en ond spiral, hvor man bare ikke... Ja, man kan bare ikke altså sådan ændre på det. Jeg ved ikke engang, om jeg skal runde den her video af, fordi den er sådan lidt all over the place. Jeg ville have, at I skulle have en forklaring på, hvorfor jeg er så fandens forvirrende hele tiden så igen. Men jeg håber, det gav jer et lille indblik i, at jeg har det sgu ikke særlig godt lige pt. Jeg har virkelig, virkelig ikke... nogen form for motivation til noget som helst. Det kan godt være, at det bare er en slem grad af vinterdepression. I don't know, men det føles bare ikke særlig fedt. Og det er bare ufattelig forvirrende det hele, og jeg kan ikke sætte jer ind i det hele. Jeg er selv forvirret over mig selv lige nu, og jeg kan slet ikke. Men jeg vil sige tak, fordi I lyttede. Og så håber jeg snart, at jeg kommer ud med en ny video igen, hvor jeg er glad og smiler og... og har det mega fedt i min krop og så videre. I pt. Der virker der bare rigtig, rigtig, rigtig langt væk hen til den vej. Tak fordi I lyttede, og I må have det rigtig godt. Og så ses vi nok.